er længere frem. Det er der andre trænere, der også prioriterer. Man skal melde sig ind, man skal ikke melde sig ud. Og der tror jeg, at i mange situationer, hvis vi går tilbage i nogle kampe, hvor vi er på os selv og siger, okay, her har jeg skulle lige meldt mig ud, jeg kan melde mig ind i stedet for at melde mig ud. Ikke? Det følger mig. Meld jer ind og være entusiaste. I alle sammen kommer rigtig langt med os håndbold, også som seniorhåndbold. Det, I skal passe på med, det er ikke godt at smide ud på bænken. I skal stille nogle krav, og det synes jeg egentlig, I gør. Men I må ikke give op. Jeg ved ikke, om I kan følge mig i tanken. På den måde, at viljen skal være der frem for evnen, fordi så kommer evnen af sig selv. Hvis I ikke har viljen, og man ikke har evnen, så kommer ingen vej. Er du med? Er du med? Der er ingen vente på dig. Som træner for første gang, jeg træner et ungdomshold, har det været en kæmpe udfordring, fordi jeg har vist, hvordan man skal takle det. Nogle situationer har ikke vist, hvordan man skal takle det for seniorhåndboldtræner, men der er det bare at lukke røven, ikke? Så det er bare røde kort. Ja, det er bare at lukke røven og komme videre i teksten, ikke? I aften skal man gå heller på en lidt anden måde, end man skal med en seniorspiller. Men jeg synes ikke, at jeg får lov til at være den person, jeg er. Og det giver mig lov til hele vejen igennem, og det synes jeg er enormt fedt. På den måde, at der har været nogle små episoder og sådan noget over sæsonen, at det skal der altid være, ikke? Men jeg får lov til at kunne sige det lige igennem. Og der er ikke nogen af jer, der er grædt over det, der er ikke nogen af jer, der føler støtte over det, tror jeg ikke. Vi har også fået lov til at sige jeres mening. Og det er nok sådan, vi skal fortsætte. Og det er dem, der skal være ved mig i år i hvert fald, det skal vi fortsætte med. Jeg tror, det der med at spille med årene, det var jeg synes, det er godt, det er godt. Det er sådan set, ud fra de udfordringer, for den måde, da vi startede med Vejle over i LaLandia, hvor vi tabte med 40 eller 30, der tænkte man, at det bliver kraftigt med en lang sæson. Men det har ikke været en lang, det kan godt være, at der var nogle det har ikke været en lang sæson for mig. Jeg synes, der er noget for hurtigt. Der har været en kæmpe udvikling. Og nogen har rykket sig rigtig meget, og nogen har rykket sig mindre. Og når vi kommer til det der, hvem der rykker sig meget, og hvem der rykker sig mindre, så er der jo sådan en håndboldhold. Jeg har to ting, som jeg har fokus på. Det er, hvem har fejlet sig mest gennem sådan en sæson. Og hvem er det, jeg synes personligt, der har spillet bedst gennem sådan en sæson. Ikke også? Ja. Årets fighter, hvis vi tager den først, det er en, der stort set kommer til stand hele tiden. En, der stort set, når han får en tackle, så er det en, der stort set, hvis han skyder forbi mål 10 gange eller et eller andet, så fortsætter han. Det er en, der ikke giver op. Det er en, der måske også er med til, måske ikke så udbredt hernede i underfrækker, som det er på seniorholdet. Det er, at det er en, der går med til at løfte på ligesom og på forrest, ikke? Nu kan vi så gætte. Det kommer jo lidt. Det er Ole. Det er Ole, ja. Flemming. Ole. Jeg synes så omvendt, dem der så ikke er blevet årets fighter, der synes jeg, vi skal kigge på den person, der så bliver årets fighter. Hvad er det, den person, han har gjort, siden han blev årets fighter? Fordi det kan I lære rigtig meget af alle sammen. Det var sit navn, hvis han var fighter. Han trækker altid spænding til sidst. vinderen er hvis jeg ikke hylder, hvis jeg nævner navn til at større, så bliver vi bare snakke om det. Jeg tror på, at I kan kigge rigtig meget på den spiller og ligesom sige, prøv at høre, jeg siger ikke, at jeg spiller håndbold ligesom ham, jeg vil gerne være som ham som person. Jeg vil gerne være sådan på en håndboldbane, som han er. Ikke rigtig op. Nu kommer navnet. Årets fighter, du er 16-årig, i sæsonen 2013-2014. Det er Troen. Jeg sagde det. Op og stå. Kan der passe det? Nu skal jeg kramme også. Tillykke. Men op. Han har fortjent det. Han har fortjent det helt ud til fællesspil. Og jeg håber fandme jer, der bliver her, at I ligesom prøver at kigge på, hvad er det, han gør. Jeg siger ikke, spille håndbold ligesom Troels, det behøver jeg ikke gøre. Men han er der hver gang. Han smiler altid. Han er sygt meget dog. Han smiler altid. Det er faktisk til tak. Jeg smiler aldrig dommeren til. Nej. Eller vil vi have noget Så årets spiller. For U16-holdet. Det er heller ikke mig. Daniel. Det er Troels. Det er Simon. det kan det ikke. Hey.
Kan du godt have 2 trøjer på? Årets spiller er for mig en, der har startet på det niveau og slutter på det niveau. Det vil sige, at der er kørt en udvikling hele vejen igennem sæsonen, og man vil faktisk se fra uge til uge og fra kamp til kamp, at han bliver bedre og bedre og bedre og bedre. Og hvad? Er det ikke godt? Er det en og også en her? Vores spiller er også en, der udmærker sig ved ikke kun at tænke på sig selv, det er også en, der har været med til at skabe på holdet og gøre andre gode. Det vil sige, at vedkommende som får vores spiller er også en, der har gjort de spiller rundt omkring rigtig gode, så de har mulighed for at gøre det mål. Jeg synes så samtidig med lige nøjagtigt den her års spiller også, den spiller, som har udviklet sig mest ned i forsvar i vores 3 højster, som har stået rigtig godt i 3 højster. Så er det heller ikke. Det er en af dem, jeg er mest tryg ved at have inde i forsvar. Det er også en af dem, der spiller mest ned i forsvar. Det er også en af dem, der takler hårdest ned i forsvar. Det er Søren. Det er Søren. Det skal der ikke noget, så du får det Søren. Ja, det er rent nok Søren, der Så er det resten. Ja, Du bliver bare Nu bedre. får I lidt mere, og så kan I begynde. Årets spiller startede på den position, han spiller i dag. Det er Søren. Og det er Søren. Det er Christian. Årets spiller. Nej, nu gider jeg ikke stå og spille med det, og så skal jeg nok sige det. Simon. Så udlader jeg min dag, det. Årets hue. Årets stjerne. Det er ligesom, da vi spillede Faxe. Årets hængerøv. Det fik Mads ind til. Det er sgu da klart, når man brugt til helt andet. Nu skal I høre. Er der flere trøjer? Ja, der kommer en i årets tumpe. Mathias. Nu skal vi høre, og det er vigtigt. Årets spiller, ikke? Hvis I går tilbage i sæsonen, eller I kender ham fra sidste år, jeg kender ham ikke fra sidste år. Der er vi med en mand at gøre, der ikke vil skyde på mål. Det var en mand, der ikke ville køre på gennembrud. Det var sådan en alibi-spiller, der bare spillede på en håndboldbane. Han startede på venstre bak, og vi går ikke for ham til at skyde. Og nu slutter han på bænken. Og vi går ikke for ham til at lave noget. Vi går ikke for ham til at nogen som helst. Han flytter bolden ind til vores playmaker en gang imellem, og så skulle han forsøge at være lidt farlig selv. Så valgte vi på et tidligt tidspunkt at flytte Simon ind på vores playmaker. Og det har han så udrettet på den playmaker. Det har været til bakken. UG krydsets lange. Udover at han spiller ud til Troels og laver 10 mål, så laver han også til 12 mål selv. Han har gjort det super godt. Det han også spiller også har gjort, det er... Hvor er jeg med skyde hen? Det kan godt være, det er altid, han gør det, men han forsøger kraftigt på det. Han forsøger hver eneste gang. Det kan godt være, at han skyder 5 mål på meter forbi. Han forsøger på det hver eneste gang, og det synes jeg er fedt. Og det, så vil jeg give alle sammen vores spillere, ikke? Fordi jeg synes sådan set, at I alle sammen spiller. Men lige nok Simon, han har gjort det lige sådan et skridt med de andre. Og så har han noget pænt hår. Så længe med det. Skal vi give ham en hånd? Ja.